Talerchefen, han hedder Adam Wilhelm Hauk. Og han er ikke blevet valgt som talerchef, fordi han ved noget om kultur. Han har været ritmester i Livgarden. Han har været chef for den kongelige mønt- og medaljesamling. Og han har været så dygtig til at få orden på alle de der mønter og alle de medaljer, at kongen sætter ham til at være chef for det kongelige teater, fordi det er en rodebutik af kunstnere og mærkelige mennesker, og der skal komme en ordentlig officer med en pæn uniform og få styr på det der. Men det, at han ikke ved noget om kunst, det afholder ham ikke for at synes noget om det. Slet ikke. Og der er en mand, der plager livet af ham. Det er manden her, F.L.E. Kunsten. Han kommer, som navnet antyder, ikke fra Danmark. Han er fra Tyskland, ligesom rigtig mange andre i kulturlivet i København på det her tidspunkt. Kunsten, han er tysker, han er tysk musiker, han har været omkring, han har hørt den nye musik i Europa, som alle snakker om, musik af Mozart. Og han plager livet af Hauk, om vi ikke også skal spille Mozart her i København. Og Hauk, han svarer ham, at det er muligt, at Mozart kunne være interessant for kendere, men publikum i København er altså vant til melodiøs musik. Og det lykkes alligevel kunsten at få overtalt Hauk til at opføre en Mozart-opera, men som Hauk siger, så skal det også være den, der er allernemmest at lave. Og så vælger de Cosi fan tutte. Og de af jer, der kender Cosi fan tutte, ved, at der, det er alligevel ikke, det er ikke helt nemt. Der er fire sangere, som får nogle udfordringer, der virkelig vil noget. Det bliver en fuldkommen katastrofe, blandt andet fordi to af de medvirkende ikke har forstået sammenhængen. De kommer til at klæde om cirka en halv time, før de skal ifølge en trine. Så giver maskinmesteren, som styrer forestillingen, han giver tegn til de håndgangende mænd op på stålloftet om, at de skal lade fortællet gå ned. Men de der håndgangende mænd, det er jo søfolk, det er jo sådan nogle, der er vant til det med regel. Og de er ligesom stort set alle andre, hvor du kommer og taler om aftenen, der har de jo været i gang med det der alkohol ret hæftigt i løbet af dagen. Så de misforstår altså den her ordre, så i stedet for det fortællet, der går ned, så er det altså bagtællet, der går ned. Og der er en skuespiller, H.C. Knudsen, som er et stort navn på det kongelige teater, som synger Don Alfonso i forestillingen. Han står inde på scenen i en stue, og lige pludselig så er den der stue blevet til en skov. Og publikum er jo færdig at grine og synes, det er helt fantastisk. Og H.C. Knudsen, han improviserer sig bare ud af det, og sådan en sjov bemærkning om de overraskende omgivelser og sådan noget, fordi det er han jo vant til. Han er jo vant til, at tingene går galt, og så kan man jo altid lige komme med en kvik bemærkning, og så griner alle.